os alle sammen, der er sket noget rigtig, rigtig vildt. Vi er nemlig nået de 200 subscribers her på kanalen. Det gjorde vi for en 2 dage siden, hvor jeg optagede den her video, og den kommer nok også ud om en dag. Så der er cirka 3 dage siden, når den her video kom ud, at vi rundede 200 subscribers. Og når jeg optager den her, der er vi allerede på på 213 subscribers. Og det er helt vildt, synes jeg. Så derfor skal vi selvfølgelig også fejre det. Og det vil jeg simpelthen gøre ved en giveaway. For jeg fik jo ikke lavet en giveaway til min 100 subs special. Eller min 100, da jeg fik 100 subs. Så tænker jeg, så skal vi lige gøre lidt ud af det den her gang. Og det I kan vinde, det er at fordi jeg er blevet, det er på grund af OP Prison herinde på E-Craft, jeg er blevet sådan kendt på det, eller der er mange, der ser min video med det, så vil jeg gerne give noget herinde på serveren. Og første præmien kan vælge imellem de her 3 ting. Og så anden præmien kan vælge imellem de 2 sidste ting. Og så sidste præmien kan få det der tilbage. Så det I kan vinde, det er, at første præmien kan vælge imellem at få en Super Pickaxe +++, 5 drop keys, eller en Super Pickaxe. Og så hvis jeg tror, at der er en, der kommer til, at førstepladsen tager Super Pickaxe'en +++, så vælger han den, eller hende, og så kan andenpladsen så vælge, om personen vil have en Super Pickaxe eller 5 drop keys. Så det der tilbage, det får sidstepladsen så. Så jeg tænker, om 10 dage, så trækker jeg vinderen af den her giveaway. Så skriv ned i kommentaren, at I deltager, og så, kigger jeg om 10 dage på kommentarerne, og så går jeg ind på min hjemmeside, og så den jeg trækker først, får lov til at vælge først, og så den jeg trækker næst, får lov til at vælge anden først, og så den jeg trækker til sidst, får lov til at få det der tilbage. Og der kommer mere information om, hvad I skal gøre for at få de ting, når I har set. Så fik vi lige en masse der. Jamen, det vil være sådan lidt. Ja, jeg har ikke lige lidt i det der, men der kommer mere information om, hvordan I får jeres ting. De ting, I har vundet, hvis du har vundet. Så det her, det var egentlig en rigtig hurtig video. Og jeg vil bare sige rigtig, rigtig mange tak for de 200 subscribers. Det betyder rigtig, rigtig meget. Og så kan jeg glæde jer med, at der snart kommer en ny video herinde fra OP Prison. Der har ikke været noget i en uge inden for OP Prison, men så er der til gengæld kommet noget for friheden. Men der kommer snart en ny video herindefra, så jeg vil sige rigtig meget tak for at se med den her video. Hvis jeg kan lide, at jeg laver en giveaway, så må jeg meget gerne smide et like på den her video. Og det betyder rigtig, rigtig meget, at vi er nået de 200 subscribers. Så vi ses i næste video.